spiller i dag sin landskamp nummer 60. Mine damer og herrer, Simon Hall. Profilen fra Bjergbro Silver er i den måde omkring landsholdet for at vise eksempler på sit store talent. Efter sommeren står på nye og større udfordringer, der handler om at forstærke sig med den hårdt skydende højre bak. Min damer her, Jakob Lassen. Sidst men ikke mindst. Som aktiv nåede han næsten 20 år på topplan i Danmark og Tyskland og blev en periode anset som en af verdens bedste venstrefløjere. Han debuterede som landstræner tilbage i 2017. Højdepunktet som dansk landstræner har helt til været VM-guld tilbage i januar, som blev fuldt op af først OL-sølv og senest EM-bronze. I 2019 kort til Røde Kors of the Day og igen i år har han mulighed for at vinde denne titel. Min damer og herrer, Nikolaj Jørgensen. Gamle Danmark,
sætte nummer 3 fra Danmark, det var Mendes. Og det er Mendes. Thank you.
Og dermed var landskampen i dag også en af de sidste for vores viseansfører.
246 gange har Lasse Svend trukket landsholdstrøjen over hovedet. Morten Stig har netop overragt en bekendt blomster, som jeg tager og siger mere end ord. Så mine damer og herrer, nu skal vi sige tusind tak for alle de kæmpe store opmuntrelser, han har givet os igen siden 19 år i Rødt og Hvidt. Mine damer og herrer, Lasse Svend! Tusind tak for alt, du har gjort for dansk håndbold. Du vil blive helt vildt sammen. Vi Den har været ekstremt imponerende, synes jeg. Men jeg ved jo, at den vil være fyldt, og at det er den sidste gang, vi får lov til at synge nationalsangen uden bil på. Jeg vil også gerne give en tak til min familie, som er her.
Yes!